Goddag alle sammen, og velkommen til Lupinvej-podcasten. I dags video-thing, der skal vi kigge på et spil, som jeg er fascineret af. Det er Deliver Us Mars, som er opfølgeren til Deliver Us The Moon, som var et indie-spil, der udkom tilbage i 2018-19 stykker, lavet af et hollandsk studie, der er forholdsvis lille på omkring 20 styks mennesker. Toren er hvis man ikke kan huske, hvordan lige etteren slutter med, så er det i hvert fald en af dem, hvor jeg tænker sådan, det her spil kommer nok ikke til at have en decideret toer i forhold til, hvordan det slutter, men det har det. Nogle af karaktererne vender tilbage, selvom man mere eller mindre kun møder en karakter, som er en selv i det første. Du spiller en helt ny karakter i det her. Der spiller du en, der hedder Kathy. Og basically det er, at jorden er mere eller mindre ved at gå under i forhold til tørke og krig og drought og alle de der forskellige ting, som vi jo har i vores, har i vores egen verden. Og du er et hold af fire, tre eller fire af sådan nogle astronauter, så skal ud i rummet og specifikt tage til Mars. Og jeg har valgt en sektion af spillet, som jeg føler sådan viser rimelig godt, hvor meget udviklerne har gjort for det her spil. Og det igen, det er 20 mennesker, som der har arbejdet på det. Der kan man sige, Mars, det er meget flot. Og lige før at vi startede her, så har jeg været ude og prøve at fikse noget på vores motor, som er gået i stykker. Og nu får vi så at vide, at det er måske ikke lige det bedste. Der foregår nogle ting, som ikke er så godt. Og jeg spiller Kathy, og lige nu bliver jeg sendt ud igen af Claire. Og Claire er ens søster i spillet. Så lad os prøve at komme ud igen. Så i det her scenarie, der har jeg fuld, skal man sige, 3D-kontrol, så jeg kan lave bevægelser. Jeg elsker den måde med lyset, med for lommelygten. Det ser fantastisk ud, synes jeg. Det er et spil, som er meget fokuseret på simuleringen af noget, der føles virkeligt. Ikke at det nødvendigvis er virkeligt det hele, altså det har en bestemt artstil, og den kan være god, og på nogle måder kan den også være ikke så god, og specifikt der, hvor den er næsten elendig, vil jeg sige, det er med ansigterne, specifikt karakterernes ansigter, de er weird, er den nemmeste måde, jeg kan sige det på. Der er en af dem, han ligner Leisure Shoot Larry. Det er ikke en ting, som du har brug for at få at vide, at det er det, du ligner, men det gør han. Mange af de andre karakterer har også en masse underlige sådan art-dele, hvor jeg sådan, er det her mening, at det skal se sådan her ud, eller er det bare, altså sådan, er det art-delen, ikke? Er det sådan her, vi gerne vil have det, var? Jeg kan ikke slukke for strømmen her. Og så er der noget af det, hvor det er sådan, det her, det virker som om, at der er en bug i spillet, specifikt deres hår. Det her, det er på PlayStation 5, og jeg har set, noget af PC-versionen, og der er håret generelt meget bedre, end hvad det er i PlayStation 5-udgaven, fordi det virker som om, at det er sat på en helt ekstrem lav, fidelity. Det, jeg tror måske, at man kommer til at se det, men ellers så finder jeg lige et chapter her, sådan, der viser noget af det problem. Så lige nu prøver vi at få fjernet den her thruster uden åbentlig og ramme de her gule canister, som basically er fyldt med det benzin, vi skal bruge til at komme til Mars. Ups. Så kan vi se, at den laver sådan nogle små gule markeringer her. Ups. Af de områder, vi skal cutte,
basically, vi prøver at få fjernet helt det her. Så sådan, spillet har et meget sådan... det har et anderledes approach til sådan... puzzle-elementer, hvor at... Eller sådan... Til følelsen af det her, at du skal være en astronaut. Og jeg ved ikke, altså sådan, mange andre spil vil være meget sådan fokuseret på sådan... Mass Effect, big blockbuster shooter-delen, hvor det her det er meget mere sådan... Igen, simuleringen af, hvad det nok vil være, måske, altså at være en astronaut i sådan en fremtidslignende scenarie. Og det er den del, der sådan har der fascineret mig rigtig meget også med det første Deliver Us the Moon. Det var, at det føltes som et walking simulator, men det havde bare det her underlige sådan fokus på sådan det tekniske ingeniørelement. Det var første gang, jeg så det, jeg tænkte, åh, fuck, nu har jeg fucket det helt op. Jeg skal starte at gøre det her hurtigt igen. Men it's all part of the game. Så her der får vi lige vores Sandra Bullock moment. Hvad er den space movie her? Det kan jeg simpelthen ikke huske. Det var sådan en af de her, det var sådan, der var ret fed at se i biografen. Og så var det sådan en, man prøvede at se den igen på DVD over efter. Det var sådan en... Den er ikke lige så fed som i biografen. Nu kan vi se, der har vi et 3D view. Som er det meget spillet faktisk bliver spillet i, er det her view. Men i de her scenarier, der kan du hoppe ind og ud. Så det kan du se, at vores visor er ved at fuck op. Så vi skal skynde os. Spillet har nogle lidt clunky elementer i sig. Og nogle ting, hvor at man godt kan mærke, at ja, det er et mindre hold, og det ville måske have været nice, hvis de havde lidt flere... haft lidt mere tid til at gameteste, fordi der er nogle scenarier, hvor at der er nogle ting, der bliver gjort for en. Her der kan I se nogle problemer med ansigterne, fordi de er horrible. I am sorry, men de er ganske, ganske forfærdelige at se på. Og det er øv. Det er rigtig øv, fordi det her spil har noget af det bedste voice acting, jeg har hørt i lang tid til et computerspil. Men alle karaktererne er bare creepy at se på. Sådan ansigter er sådan for store for kroppene, og kroppene er sådan for underlige små. Og det eneste, jeg kunne sådan sammenligne det med, med karakteranimationerne, det var, hvis nogen kan huske, Postal 2. Sådan, det virker som sådan stock animationer, som de har fået fat i, for det her, det kører på Unreal 4-motoren, og det virker som om, at de har, fordi at det altså ikke er et gigabudgetspil, og jeg kan jo selvfølgelig hoppe rundt om en eller anden tosse her, så virker det som om, at der er blevet sat noget random, altså sådan placeholder animationer ind. Og ansigterne er bare, altså, de er creepy at se på. Og det er sådan noget som, altså sådan, lyset og øjenbryn har det med at fucke ret mange ting op. Og det er weird, det er jo fordi, at det er sådan, hvis man kan se igennem det, så er der en virkelig god historie, der er en meget personlig historie, og som er mere personlig end så mange andre af, hvad skal man sige, sådan en klassisk adventure-game-spil ender med at være, og det er faktisk en af de ting, jeg synes, der er så fascinerende ved spillet, og... Jeg var øver over, at der ikke var så meget omtale omkring spillet, fordi igen, at det har rigtig meget godt at byde på. Igen, desværre sådan noget som håret er meget underligt at se på. Jeg har set PC-udgaven, og der er det som om, at det er noget helt andet hår nærmest, de har på karaktererne. Det er meget underligt, at den del er blevet trukket tilbage her, altså som om, at de har sat det i sådan den absolut laveste detaljegrad. Så det her er basically det scenarie af spillet, som... Så spillet kan rigtig godt lide at gøre det her med, at det sætter et eller andet op i nutidens version, og så går det tilbage i de her flashback-versioner, hvor vi ser de her ganske
ubehagelige robotanimationer. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er så fucking weird, og det er øvrigt, at de har det på den her måde. Men spillet har det med at lave de her flashbacks, hvor cool, at den sådan prøver at lave noget tutorial-stuff. Mange af dem er mere eller mindre noget tutorial, hvor den viser dig enten en ny mekanik eller en ny måde at tænke omkring et system i spillet på. Og i det her scenarie, for some reason, så vil ens far, som muligvis er en af... jeg ved ikke, om han er den værste, men han er en ganske forfærdelig far, fordi han er enormt selvoptaget. Han vil bare forlade jorden, fordi han er en videnskabsmand, og han siger bare, jorden, den er fucked. Og det siger jorden er fucked, er hans ligesom nihilistiske synspunkt, og det eneste, man gør, det er bare at komme væk, komme op på Mars. Og han er ligesom villig til nærmest at gøre alt i hans magt for at få hans datter, Kathy, her deroppe. Men han er forfærdelig på alle tænkelige områder. Er min sådan opfattelse af ham. Skal I forstå sådan, at han er dårligt skrevet, for han er meget bevidst skrevet som sådan den der shitty dad type, som er sådan så op i sit eget røv omkring alting, og ikke forstår, at andre har andre opfattelser af verden, end han har. Nu skipper vi bare lige det her. Så går vi sammen over med robotterne her. Så i det her scenarie, så skal vi så for some reason lære at klatre vægge, fordi det er det, man gør på Mars. Og det her, det er en af de... Ja, det vil jeg sige, det her nok er den primære mekanik, man kommer til at lave en hel del igennem spillet. Og det er en hit or miss, hvad skal man sige, mekanik. Så jeg bruger lige nu, der styrer jeg min left stick, som sådan styrer Kathy rundt. Kameraet er sådan set bare det frit, det kører det bare lidt rundt. Og så tager jeg min, right bumper, placerer, slipper den anden, og så går videre. Så det er sådan set, det er meget simpelt det egentlig, men altså hvis man tænker lidt sådan Tomb Raider, det er den samme type mekanik. Og du kan også give slip, og så lave sådan slams, bare for at bevæge dig rundt. Nu er de selvfølgelig gået herover for at snakke. Så nu laver jeg creeper mode. Med Creeper Child her. Og det der med håret, altså sådan, igen, hvis man går ind og ser på PC-versionen, der virker det som om, at det er mere sådan, det ligner hår, det er sådan fluffy. Det her, det er mere sådan underlig plastikhår, og det har det ret ofte med sådan at klippe ind i hovedbunden, så det ikke ligner, at det rent set sidder fast. Det ligner bare sådan, der kommer hår ud sådan random steder i hovedbunden. Det ser bare lidt creepy ud. Men igen, hvis man kan se bort fra det, hvis man kan komme væk fra den del, som jeg gjorde, lagde godt nok mærke til det, og ret ofte. Men så her, der kan man se animationerne, det er tydeligvis ikke, skal man sige, håndanimationer, det er, hvad hedder det, motion capture, som er en af de ting, som studiet opgraderet fra det første. Det er, at de fik lov til at lave de her motion capture, og så tilbage til robot mode, ikke? Fik lavet de her motion capture på skuespillerne. Og det giver altså rigtig meget. Og det er bare når det så cutter hen til det her meget stive tuk, altså sådan, hvor det er sådan, det er sådan, men på den ene eller anden måde, så passer det meget godt til spillet, sådan episke storhed, det her med at flyve til Mars og så videre, at det skal være sådan, altså gå hellere gå all in eller end ingenting, ikke? Altså sådan og i det mindste, så er det en udvikler, der har prøvet, og de fejler på nogle bestemte områder specifikt, altså karaktererne, jeg ser håret der i ham, altså som om, at det bare sådan bliver ved længere ned af ham, men det cutter ikke ordentligt i dag, men det, for mig, der er det nice ved det, det er, at i det mindste er der nogen her, der har prøvet noget andet. Eller ikke prøvet noget andet på den, men
de har gået lidt over deres budget, og det er okay at gøre en gang imellem, så længe at det for, altså fundamentet er der, så tænker jeg, så er det okay at gøre, fordi at det viser bare, hvor langt man er kommet med, med indie-spil. Have you been watching Escape? Yes. That's kind of Men voice acting er super god. Altså det er virkelig fænomenalt. Det er bare øve, at hår og så videre bare ser så funky ud, og ansigterne er funky. Det er sådan... Ja, det føles som om, det er ligesom, hvis man sidder og spiller et spil, hvor man kan sådan, især med Unreal-spillene, hvor det altid føles som om, at texture pop-in, så sådan, man altid vidste, nå, jamen, den her lade, eller det her den her sten, den mangler bare lige teksturen til at load ind. Og det virker som om i det her spil, det er sådan, det er hele tiden med ansigterne, det er kun ansigterne, det er ikke sådan selve altså kroppene og så videre, men bare en ting, det virker altid som om, at der er noget tekstur, der, sådan, der mangler ligesom at poppe ind. Sådan, hvornår kigger de 10-20% teksturer ind igen? Det er sådan, det er meget underligt. He's always looked out for us. He couldn't help what happened. Yeah, you're right. It's not weird for me to want to find him, is it? Det mindes ikke, at det første spil, Deliver Us the Moon, havde de her større cutscenes mellem karakterer, fordi jeg husker ikke, at der var nogen. You'll make the right decisions. Claire, Kathy, come meet us in the cockpit. Kat, I said I'd do what's best for the mission. So far, I'm doing just that. Right? Jeg har set nogle videoer, hvor de laver selvfølgelig motion capture, men de laver også facial capture stuff og så videre. Og det er super nice. Altså det er fucking det er sweet, at et hold på, hvad det... Jeg tror, det er sådan 20 mennesker. Det er, altså, at de har fået mulighed for at kunne gøre det, ikke? Altså det er fucking sweet. Det er sådan et af de her spil, der sætter en meget høj standard på nogle bestemte områder, og så er det bare øve, at der er de her ting, hvor det ligesom fejler. Sådan, hans ansigt ser sådan... Det ser helt funky ud, altså sådan, og det er især også, når de tager hjelmen af, det der, hvor det sådan, igen, det der med sådan ansigter, proportionsstørrelserne er sådan helt off, altså, hvor det virkelig er sådan en, hvad er der sket, agtig, sådan, altså, det er ikke for at låse så for meget fast i det. Der er en del i starten af spillet, hvor du går rundt på sådan på jorden på hvad der er basically er sådan NASA base. Og de har lidt sådan baggrundskarakterer, og det er virkelig det er nice og så videre, men problemet er bare at der er kun sådan to modeller. Så der er en kvindelig model og en mandlig model. Og der er flere gange, hvor de her kvindelige modeller eller mandlige modeller står lige ved siden af hinanden eller står direkte og taler til hinanden, og de ligner altså kopier af hinanden. Og det kan godt være, om det sådan er en PlayStation 5-begrænsning, en weird PlayStation 5-begrænsning, men det er bare nu sådan, det er. Det er sådan, produktet er på PlayStation 5. Man kan rigtig ændre det lige nu, i hvert fald. Så en af de fede ting ved Deliver Us the Moon, det var det her med at få lov til at skyde en raket af, en rumraket, og den måde, de gjorde det på, var meget intenst. Det her med, at du trykker vitterligt på de forskellige paneler, du skal aligne de her forskellige ting, og det er sådan, det føles bare igen det der sådan, det føles meget sådan engineer-agtigt, det føles som sådan en ting, sådan, ja, jeg føler mig meget sådan John Lovell, Neil Armstrong-agtigt, når jeg gør det her. Det er sådan, den der, hvor det er sådan, jeg ved ikke om udviklernes baggrund er i at lave simulator, altså sådan læringsværktøj, men det har bare sådan en et element af det, sådan, det må være nogen, der kommer fra den verden, altså sådan, hvor det er sådan, at man laver den her type sådan undervisningsværktøj, og jeg føler, at det her det er det fedeste, og det er bare sådan, jeg har altid haft lyst til sådan, til det der med, at skulle lande et
en docking ting der på et rumskib. Det er sådan, jeg synes, det er super fascinerende. Hvad hedder det? Og der er en rimelig stor sektion af spillet, som er dedikeret til specifikt den her form for sådan interaktion med verden. Og så når du kommer til Mars, som jeg skal nok vise lige bagefter her, så ændrer det sig lidt væk fra den mere sådan den her mekanisk hvad skal man sige, ingeniørinteraktion til mere sådan en de så med climbing delen, altså sådan et terræn manøvrability element. Så basically, vi skal over på det her store skib, men bare for at, hvad hedder det, at komme lidt videre i billedet, så prøver vi lige at tage den her. A nice place to live. Så her der kan I se nogle af problemerne med, ikke problemerne, men tekstur pop ind, loading problemerne, som er rimelig, kan være rimelig aggressiv i det her spil. Og som jeg forklarede, en af de problemer, jeg har med spillet, det er, at der er nogle områder, hvor at det her spil kunne have haft rigtig godt af og have haft nogle ekstra QA øjne på. Det her er basically sådan et, hvor du har nærmest ingen liv, og du skal nå hen til en døråbning, inden at du ikke har mere oxygen tilbage. Og jeg failede den her så mange gange, at jeg var ved at stoppe med at spille spillet. Fordi at spillet er, groft sagt, elendigt til at indikere om, hvornår du skal begynde at løbe, versus hvornår det er bare, altså, at du depleter hurtigere din ilt, når du er udenfor, hvis du løber, for eksempel. Fordi der er andre sektioner i spillet, hvor at de der fire ilt-indikatorer er basically bare for show, men lige i det her scenarie, der betyder det åbenbart noget, og det klarer spillet der aldrig. Og der er nogle scenarier i spillet, hvor at den gør den ting. Og de her små robotter, man har, er basically nogle, som du bruger til at... der er en masse information og data omkring de områder, du går i, og du kan også bruge dem til puzzle-stuff, så jeg kan sende, hvad hedder det, den her lille robot rundt til at løse forskellige puzzles. Det vil være for eksempel at komme ind i sådan nogle ventilationsskakter og så videre. Står der 50,000 tones. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Så lad os prøve at komme videre. Og det er ligesom, der sker et rimelig stort skift, når du ender med at nødlande. Jeg vil ikke vise nødlandingen, fordi det er faktisk ret fedt. Der er en helt sådan scenarie og puzzle, du skal gøre, mens du nødlander. Det er ret fedt. Hvad hedder det? Men ja, det spillet tager et rimelig stort skift i både i den måde, historien bliver fortalt på, og den måde, spillets mekanik bliver ændret på, når du er på Mars. Og det er sådan, det her, det er sådan, det er 25 mennesker, der har lavet det her, ikke? Altså, det er sådan, det er fucking imponerende. Det er vildt imponerende, og det er lavet i den der følelsen af noget realistisk. Så her der er man basically i gang med bare lige sådan at scanne området for diverse ting. Så hvis der begynder at se ud som om, at spillet hakker underligt her, så er det er ikke nødvendigvis en performance-ting, men det er en eller anden bug. Der er nogle bestemte steder i spillet, hvor at et eller andet bare begynder at tanke fuldstændig på frameraten, men altså sådan, nej, I kan ikke se det, men jeg har en knap, jeg kan trykke på, så jeg kan se frameraten på fjernsynet. Frameraten falder aldrig. Så det er sådan, jeg ved ikke helt, hvad der sker, og udviklerne har også været ude at sige, at det er noget, de er i gang med at kigge på. Men det, der sker i hvert fald et eller andet, som er lidt problematisk. Men jeg kan se, at allerede henne nu er det blevet løst en hel del, fordi det her område var altså sådan,
Det var ikke et slideshow, fordi det er ikke nødvendigvis et framerate problem, men det er sådan, ja, det er sådan, det virker som om, at der er et eller andet med at få loaded. Det er måske sådan en streaming issue, fordi det er sådan, den har meget svært ved her sådan at load teksturer ind. Og det er specifikt det her område og et lignende område, der kommer senere i spillet. Som er sådan virkelig sådan et, hvor jeg føler sådan, er min PlayStation sådan ved at brænde sammen? Fordi det altså, men de har fikset meget af sådan den der underlige stutter ting, men det virker som om, at det er noget tekstur streaming issue, hvor den bare går i en eller anden form for overload mode. Men meget af spillet er, altså man kan sige, det er jo en form for sådan walking simulator, meget af det. På godt og ondt, altså det er ligesom, det første af et spil, der Delivers the Moon, er et spil, der er lavet i en periode, hvor at walking simulators er meget populære. Og toren her er kommer på et tidspunkt, hvor at den genre er ved at måske ikke at uddø, men mindre populær er nok en venligere måde at sige det på. Så det er sådan, man skal kunne lide en bestemt form for gameplay, er det jeg prøver at sige. Ups. Fordi at det her spil føles til tider en smule outdated. Og igen, det er ikke min som en kritik af det her spil, men det er mere sådan, det er et spil, der altså kommer fra en bestemt tid af, og fra en bestemt mindset, hvis man kan sige det sådan. Nu skal vi gøre det her. Men igen, det man skal spille det her spil for, det er for historien, det er for at se, hvad der er for det meste nogle ret imponerende grafiske detaljer. Nogle puzzles, der er okay. De gør det, de skal gøre, hvis man kan sige det sådan. Jeg er død. Så lad os se, hvor langt. Gud. lad os prøve et andet chapter. Prøv den her. Ja, så et tidspunkt i spillet, der finder du sådan en lille fin moon car. Og det første jeg tænkte på, det var bare sådan Mass Effect 1. Og køre rundt i den skide ting der. Den her, den kører meget hurtigt af hvad sådan en her moon ting gør. Som jeg ikke kunne forvente, at de ville gøre, men det gør den her åbenbart. Og på det her tidspunkt i spillet, der har man mødt op med nogle af dem, der har overlevet det og styrt ned. Det igen, altså, den voice acting, den er bare sublim, altså den er virkelig, virkelig god. Og det er et spil, som er meget nemt at grine af, og meget nemt at blive sådan dismissive omkring, og bare sådan, jeg vil da hellere spille noget, som er super poleret, men det er sådan, det her, det har en følelse af, at der har siddet, det har alle andre spil selvfølgelig også, men det har virkelig sådan en følelse af, at der er nogle mennesker, der har siddet bag det, der har prøvet noget. De rammer for det meste rigtigt på mange af områderne, og fejler på nogle andre, men i det mindste, så prøver de. Og jeg tror, det er det, som jeg virkelig godt kan lide ved spillet. Prøv at se storheden af de her motorer. Altså det er sådan fucking, det er så vildt. Jeg synes, det er så fedt sådan. Jeg elsker space stuff. Så sådan at få lov til at være i sådan en fake space verden. Det er super nice.
Jeg har sådan en idé om, at de her udviklere ville kunne lave et super fedt space virtual reality spil. Sådan, og det skal ikke undre mig, at hvis det bliver måske deres næste mini produktionshaløjser. Men der er bare et eller andet, der er ret fedt med det. Hvis sådan en space virtual reality ting, det kunne være fedt. Og så her, der er vi på vej op i den raket, basically, der skal få os væk fra Mars. Fordi vi har fundet ud af, at der er basically ingenting på Mars. Det er et fake signal, vi har fundet, groft sagt. Tror man. Eller er det? Play the game to find out. Og her bliver vi introduceret til, hvad der muligvis er den karakter, der bare ser weirdest ud. Og det virker som om, at der er sådan, at der er noget, der decideret mangler på ham. Altså sådan. Hey. You can open up your visor. There's air here. Facility you're passing also still had oxygen. How is that possible? No idea. Så sådan noget som hænder. She's har de det med ikke animere, så de er meget sådan stive i det. Lidt døve. Lad os prøve at se, om vi kan gå lidt. I know you might not want to hear it now, but sådan, hans hår ligner ikke, at det sidder fast på ham. Det. I'm so sorry. Let's just keep going. Ja, det. Og den, jeg kan godt forstå, hvis folk de kigger på det og så siger, jup, det her, det gider jeg ikke. Jeg vil hellere spille et eller andet spil, fordi det her, det ødelægger immersion-delen, og det kan jeg sagtens forstå, fordi det gør det sådan set også for mig på et eller andet måde. Men jeg vil bare sige, at hvis man gerne vil have et spil, der har en historie, der gerne vil sige noget omkring menneskeheden, og hvad det vil sige at være det sidste barn i familien, og der er så mange elementer i det, der er så mange temaer i spillet, det jonglerer, og alle de dele gør den faktisk rigtig, rigtig godt. Så kan jeg varmt anbefale spillet her. Så en af de her ting, det er en af puzzle-delene, hvor man skal sådan dirigere. Basically sådan, på det her tidspunkt i menneskets historie har man udviklet trådløs strøm. Så vi skal have de her til at aligne med hinanden, så man åbner op for nogle forskellige steder. Og det er sådan, det her puzzle er basically det puzzle, som resten af spillet er i. Og det er noget af det, som der er sådan, det store problem med spillet, det er, at hvis de bare havde cuttet nogle ting væk, altså hvis der bare lige var lidt, som ikke. Altså sådan, som bare blev fjernet, og der er specifikt et punkt i spillet, hvor at en bestemt ting sker, og så cutter den bare, og der er ikke nogen forklaring på, hvorfor det cut kommer hen til, altså i forhold til der, hvor det ligesom fører hen til, som er basically, at du lige pludselig bare er i den her vogn, og der er sådan, der er ingen forklaring omkring det, og det virker som om, at det er sådan en meget sådan, hvad skal man sige. Det virker som om, at det her sådan, at hey, vi har ikke budgettet til at kunne lave den scene, vi gerne vil have lavet, der ligesom naturligt ville føre os videre til historien, hvor du er i den her maskine. Så vi laver bare et cut. Og det er sådan, vi har desværre bare ikke haft mulighed for tid for at lave en god løsning til, hvordan vi forklarer det cut. Så jeg vil sige sådan, at hvis man er klar på, at der er jank, der er ting, som er sådan selv spørgsmålstegn ved nogle af tingene. Men man søger en interessant historie, som sætter sig i en. Det her, det er sådan et af de få spil, jeg har spillet inden for en længere periode, hvor jeg rent faktisk følte, at jeg blev sådan følelsesmæssigt involveret i det. Der var henad mod slutningen, hvor at jeg måske endda også havde en lille tår i øjnene. Fordi at det er en exceptionelt god historie. Og en, som
jeg håber, at flere mennesker kommer til at opleve. Og det var derfor, jeg gerne ville lave den her video thing i dag, fordi det var sådan en lidt det sådan, jeg havde overvejet at gøre det, da jeg sad og spillede det igennem, men jeg var sådan, okay, det, jeg skal lige have sat mine tanker ned omkring det først, før jeg begynder bare at sidde og afprøve det, eller at lave en video omkring det, og så bare sige, nej, men det var så det. Fordi der er mere i det her spil, end bare nogle lidt janky animationer, og noget gameplay, der måske ikke er det mest interessante, og så videre. Men det har meget andet at byde på. Så jeg tænker bare, at det er det. Lad os se, altså. That looks good, man. Sådan, alting føles bare som om, at det, altså, hvis der var nogen, der sagde, jamen det her, det er sådan, det også er i den virkelige verden, så ville jeg sige, yep, det er det sikkert. Sådan, det føles meget virkeligt, det hele. Det er sådan, det har sådan en eller anden element af sådan den der, ja, yeah, I don't know, sådan Star Trek, sådan, at de prøver at få det til at være virkeligt i et eller andet element, og så er der selvfølgelig, ja, det foregår så lige et par tusind år i fremtiden, eller hvad det er. Ja, jeg tror, det. Jeg har mange tanker omkring det her spil, og jeg har mange tanker omkring, hvad de her udviklere potentielt kunne gøre, og jeg vil ønske på en eller anden måde, at de måske gik hen og lavede noget virtual reality stuff, space virtual reality, måske fik lidt flere penge, så de kunne lave måske et rigtig nice Star Trek-spil. Det kunne være fucking sweet. Fordi at de har, der er så meget talent i det team. Det er tydeligt, når du har et spil af, skal man sige, af den her størrelse, og når det er lavet af så lille et hold, det er, it is impressive. Så det er det fra den her gangs video thing. Mit navn er Nicolaj Fogh Jensen, og jamen, så håber jeg bare, at I alle sammen får en rigtig god dag, og endelig abonner på vores kanal, og alle de der gode ting der. Så nu vil jeg kravle videre her, og infiltrate! I am a woman on a mission. Yes. See you guys later.